Paradise Hotel har de sidste 8 år åbnet sine døre for over 200 gæster og sat rammen for flirt, bedrag. Så Carlos, han skal forlade hotellet. Paradise Hotel er langt større end det der, mand. Venskab. Frederik, du er genial. Umiddelbart. Intriger. Skal du lukke røven? Lige før. Lad mig snakke færdig. Lad mig snakke færdig. Og ikke mindst, de vildeste twist. Det må vælge, hvad jeg selv bliver. Jeg tror aldrig nogensinde, jeg har følt så meget had til en person, som jeg gør lige nu. Det luksuriøse hotel har gennem tiden lavet røre i den danske anklang, men har år efter år vokset sig større og større. Nu fortsætter dramaet. Nogle af de største personligheder fra forskellige sæsoner støder sammen i Paradise Hotel Reunion. Alle kæmper de om titlen som den ultimative paradiso. Jeg hedder Dagen. Jeg er kendt som alfahanden for sæson 7. Så selvfølgelig skal jeg have respekt. Hvis der er en, der prøver på at bestemme over mig, så skal jeg nok lukke munden på ham. Jeg hedder Nick. Jeg har været med i Paradise Hotel sæson 7, hvor jeg var så heldig at vinde. Gik under navnet Drengerøm. Drengerøm, han skal ind og lave damer, hvis der er gode damer. Vi var rigtig gode venner sidst, vi var på hotellet. Og vi kun blev endnu bedre venner siden da. Det var badesårs, ikke? Ja. Vi så bare de farvede på, gør vi? Dagen, han er i hvert fald også en drengerøv. Det var helt fucked. Det er fucking gode billeder, vi skal have taget, mand. Jeg hedder Miriam. Jeg var med i sæson 2. Jeg blev kendt for at smide min søster ud. Jeg hedder Daniela. Jeg er 25 år, og jeg var med i sæson 2. Det kommer ikke til at ske igen, når du smider mig ud, vil jeg godt sige dig. Det kommer utrolig nemt op at skændes. Men det er mest om tøj. Ja, men du kan lige vente til at spørge det. Men hvis nu du spænder den her rundt om, Nina? Nej! Jeg bliver nødt til lige at vente til, hvad du gør. Og den kører helt herop. Ja, den er helt oppe i høje tone. Ja, det er simpelthen passer mig i trøjen, Anita. Ja, hvad er du skulle? Hvad er du skulle? Nej, ja, ja. Men så tager du trøjen af, så skal jeg godt få den. Hvis du skal altid være så bestemt. Jamen, du skulle da pisse irriteret på sengen på den anden dag, da du skulle låne tøj af mig. Hvad der er det? Det gør du bare ikke, det der. Jeg skal smide. Du kan ikke bare smide den ned i min hoved. Jeg hedder Frederik. Jeg valgte sæson 5. Jeg tror, at jeg i sæson 5 var kendt for at være den sjove. Og jeg tror, ham Frederik, der tænker nu, han tænker lidt mere over tingene, og så tror jeg, at han måske går lidt mere op i sit udseende, har gjort. Altså, det er sgu da meget pænt. Nu har vi jo Frederik Lilja, som er granten. Jeg tror bare, jeg fik lyst til at træne. Så når man er høj, så skal man også træne sig bredt. Altså, der er ikke nogen, der gider være høj og tynd. Det kan godt være, at han gerne vil prøve at være lidt aggressiv foran til, hvad han var i hans sæson. Der var han jo den sjove fyr. Okay. Jeg er doomed. Jeg kan ikke skide. Det kommer lidt bag på mig, det her. Jeg hedder Line. Jeg var med i sæson 6 og 7. Jeg tror, jeg blev lidt kendt på at afvise Peter, tror jeg. Hvis nu jeg skulle score dig, hvad skulle jeg så gøre? Som om du kan score mig. Altså sådan helt ærligt, så er Paradise fyre altså ikke lige min type. Altså der er meget fløde fyre, og der er meget perlekæder og nedringen bluser, og håret er rigtig sat. Hvad er min helt hurtig her? Altså det er jo ikke rigtig lige mig. Jeg har bare kysset lidt rundt med Ronny og Rasmus og Sebastian. Og ej, hvor meget tid har vi? Jeg var med i sæson 8, og jeg var selvfølgelig kendt som ham, den overlæger. Tyrkotron, den har lige fået det sidste, hvad skal jeg sige, chili-hvidløg. Så nu er den helt op at ringe. Du er her med hotellets nye single, og du skal bo på solo. Tyrker regner med at føre taktikken videre ved at bo på solo. Hold kæft, mand. Hvad skal man have udsigt, når man er i solo? Men den her gang er han forberedt. Han har sin lille dejlige United-bamse Charlie med. Kærlighed første blik. Jeg faldt over ham i Netto. Og så ham skal jeg have. Du tjekker ind på Paradise Hotel, så skulle du tage på lejerskole i stedet for med din bamse. Jeg hedder Drago, og jeg er 27 år, og jeg har været med i sæson 3. Desværre er jeg kendt for at have taget trappen. Det betyder, at man forlader hotellet af egen vilje. Jeg er en meget direkte type, og jeg siger min mening, og jeg er ikke bange for at træde nogen mennesker over til. Jeg føler bare næsten, det er Ugly Hotel, jeg er kommet på, ikke Paradise Hotel. Ja, selvfølgelig, dem jeg ikke kan lide, det får de også at vide, hvis jeg ikke kan lide dem. Du skal bare tige stille og godt stille dig bag mig. Nej, du fordi du er for dum. Og dem jeg godt kan lide, de får også at vide, at jeg godt kan lide dem. Så de får bare min mening. De er jo bøsere. Jeg hedder Jeanette. Jeg er 19 år gammel. Jeg kan godt lide opmærksomhed. Eller dårlig opmærksomhed, slet ikke opmærksomhed. Det ville være kedeligt, hvis folk ikke lader mærke ting, synes jeg. Jeg hedder Julian. Jeg er 20 år gammel. Jeg vandt Paradise Hotel, og jeg vandt Jeanettes hjerte. Julian betyder så meget for mig. Kæresteparet Jeanette og Julian er tilbage sammen. Men denne gang er der en slange i deres paradis. Åh, Gud. Stina kommer bankende ind, mand.
og det er det værste, der kunne ske for mig. Kan du ikke lige fortælle mig, hvordan er det, du kender Julian? Jamen, han er min ekskæreste. Du tjekker ind på Paradise Hotel, og du skal bo med enten Julian eller Jeanette. Det bliver med garanti ikke kedeligt, når endnu flere af de største personligheder tjekker ind i kampen om at blive den ultimative paradiso. Er der plads til en ekstra i poolen? Susan K. Man kommer nok ikke til at se mig kaste med nogen ting i den her sæson, for det har jeg vist rusket nok bag trammer til at lade være med at gøre igen. Det der er jo smeltet! Reality-dronningen, hun er tilbage, og be careful. Ronny. Gitte. Det kan godt være, at jeg ser lidt anderledes ud udseendemæssigt, men personlighedsmæssigt, der er det sgu stadig det samme, Rigitte. Michael. Jeg bliver nok ikke ligefrem husket for at være den helt store romantiker. Jeg kan ikke døje synen af dig nu. Jeg havde været sammen med dig i dit selskab, altså. Jeg synes, du er virkelig dum. Pernille. Ærligt talt, så tror jeg faktisk ikke, at de der fyre, de ved en skid om, hvordan det er at have et rigtigt barn, altså. Og hvor hårdt og hvor meget det egentlig kræver. Og mange flere. Alle gæsterne har været her før og tror alt er, som det plejer. Men med endnu flere sjove og overraskende twist, så kan ingen føle sig sikker. Er det bare nu for noget, du har lovet for mig al den tid? Har jeg fyldt dig med løgn? Ja, du har sgu da. Men løgn. Du har jeg ikke lyst til at være, hvis du ikke er. Du skal kraftedeme ikke stå og fortælle mig alt muligt lort, og så bagefter stå og kysse min anden for mig. Jeg snakker ikke nu, jeg kender ikke nogen. Du har ikke nogen piger, mand. Du har din fucking bøsseven, du kan slås der med. Slap af nu! Styr en gang! Fucked up! Fand det, mand! Du skal fucking stå og råbe mig! Hvem er den ultimative paradiso? Alfahanner, drama queens og kærestepar tjekker ind på Paradise Hotel